Lige ned og høre, hvordan han så lød, når jeg ikke så på ham. Det var helt fantastisk. Han taler også sejlsporten op, han taler single-handelsejlads op, og der er bare så meget energi derude. Det er også Erik, og det er Erik, der kommer til at overtage den her mikrofon inden så længe. Det er sådan, at de tror i hovederne, og jeg tror egentlig, hvis mit ord går korrekt, at de er egentlig startet, dem der ligger derovre. Umiddelbart for mig ser det ikke ud som om, der er nogen, der er rigtig tidligt over linjen, men der er nogen, der nærmer sig, og der er jo kommet ind. Også en gang ude i sundet derude, det ligner jo gamle dage, da vi aftenkapsalas med 70 næsten på sund. Det var så gaffelrik og smakkejoller og andet, og robåde, optimistjoller, men de er vokset lidt, men der er godt nok trafik herude. Det er også klaret lidt op igen. Solen er ved at stå op ud over Iholm. Det er godt nok til den forkerte side, men den brænder så igennem. Men jeg tror, vi får rigtig, rigtig fint sejlvejr. Der er en, der har sat en meget, meget lille spiler derude, en blå båd. Han har hørt vejrmeldingen, de lå op til 6 sekundmeter. Han har nøjes med lige at rulle sådan cirka en fjerdedel ud, kan jeg se. Her der har vi så en X99'er, det er en gæstesejler, kan vi se. Han har sat Danebro på styrbord topvand, eller er det undervand? Du må rette mig. Ja, styrbord, højre side. Det er højre side, ja, og det er Danebro, der vejer det, og det er fordi, at han sætter meget pris på også at komme til Svendborg og være en del af det her event her. Han vil vise, at han kommer fra Tyskland, muligvis, der står der i hvert fald sejl, så han er ved at gøre klar til start. Han har et eller andet mørkt stykke sejl liggende op på dækket. Man skal ikke lade sig narre af, at dem, der sejler rundt med de der grå sejl, at det er fordi, de har gamle sejl. Det var jo dengang, de lige kom. Der var der nogen, der mente, at dem, der havde de gamle grå sejl der, det var fordi, de ikke havde råd til at købe nogle nye. Det var sådan nogle mugne nogen, sådan nogle jordflåde nogen. Men det viste sig jo faktisk, at de sejlede temmelig hurtigt. Og det var lige da man havde fundet ud af, at man kunne lave sejl i anden end Dacon. Så lavede man den i Kevlar og Spectra, så de har fået sådan en anden kulør. Ja, ude bag ved Mostrunden, der ligger der så nogle ude, de har fået sådan noget tøj på, det for vi kan se dem. Og så har de så smidt en båd imellem. Det ligner egentlig et eller andet fra en fiskekutter, Erik. Hvad er det egentlig, der ligger derude? Du skal lige fortælle det. Det er en ringflåde. Og sådan en har jeg stiftet bekendtskab med én gang. Heldigvis kun én gang. Og det var faktisk også her i Svendborg. Jeg startede i 76 på navigationsskolen hernede. Der var styrmandsklasse A og styrmandsklasse B, og så var der telegrafistklassen. Og det var den, jeg gik i. Der var 18 piger og 2 drenge, og vi skulle ligge derude i 24 timer i sådan en. Ret hurtigt kunne vi godt fornemme, at i den der gummibåd med 18 piger og 2 drenge, jeg troede sådan set, at det var et yndlingsscenarie. Det var det ikke. Der var ro over ved drengene, men da der var gået 2 timer, der var pigerne begyndt at diskutere indbyrdes om, hvem der fyldte for mig, og hvem der sad i vejen, og hvis tur det var til at sidde over for luft. Det var slet ikke sjovt. Altså, vi fik jo virkelig i den grad set, hvorfor det er mest mænd, der sejler single-hand-sejlads. Altså, man tager dem jo ikke frivilligt med ud, når de opfører sig sådan. Nu er jeg jo sikker på, når jeg kigger derude, de har lige taget sådan en 360-graders vending med den. Det er nok også fordi, der er 18 piger og 2 drenge. Der er så nogen, der er faldet ud af den, så må vi så se, hvem der er blevet overskud der. De er ude og øve sig. Det er jo vores lokale skole inden for søfart. De er en del af arrangementet. Prøv nu at se en gang der, den er lige ved at vippe igen. Jeg ved ikke, om det er de 18 piger, der er kravlet ned siden af. Det er det nok. Ja, det er lidt afhængigt af alderen. Jeg har bemærket, at når de er unge, så vejer de ikke så meget, men de bliver trivelige med alderen. Det gør også nogle, der single-hand-sejlere, kan jeg se ud. Ja, det gør jeg rent faktisk. Du ikke kartlæg. Vi har sejlet der en del alene. Og det er jo sådan, at det med at sejle single-hand-sejlads, det har vi jo alle sammen prøvet, selvom vi har 4 med. Når det er, at vi har 4 gaster med, at de ligger og sover, så har man jo stadigvæk kun en skib ombord, og sådan er det altid. Prøv at se, de ligger på hovedet op nu. Jeg ved ikke, hvad der sker i deres redningsflåde, men jeg har ligesom på fornemmelsen af, at den ligger forkert. Jeg tror, de er ude at øve, hvordan de får den rejst rundt. Ja, men der kommer stadigvæk både op til linjen. Hvis I lader mærke til i går eftermiddags, jamen små 400 både ved Svendborg Havn, det har vi jo aldrig nogensinde set før. Jeg tror aldrig, der har ligget for så mange kroner og øre og euro og hvad der ellers er. Det er jo helt fantastisk. Uanset hvilken båd man har, så har de alle sammen den samme oplevelse. De skal rundt om Fyn. Jeg tror egentlig, at man sejler en højdestileret kapsejler, en trimaran eller hvad man gør, alle sammen har samme oplevelse. Jamen prøv at se, bare der er smil ud over hele Femøren. De har fået vind nu. Jamen det er bare helt fantastisk. Der er noget trængsel herude, og vi havde jo egentlig forventet, at strømmen ville vende. Det er jo den tid her, den tager også mere og mere af, men de sejler dog fremad. Og her der kommer jo så en Montenegro, det er jo en motorbåd, der sejler der, han er ikke med.
Der står Gnisten på siden, som der er et firma, som der egentlig også er lidt med i arrangementet her. Og vi kan også sige, at i dag har vi også Helge på Sunden. Der har vi en del personer ude, som der er ude og oplever sejladsen på søsiden. Og de sejler mellem 9 og 11, og der er formanden for sejlklubben, det er Ingemann. Han er ombord også og styrer tropperne. Jeg tror, det ligner en deler, der er ved at prøve at få hejst noget singelagen op derovre. Start nummer 181. Han haler i snorene. Han har gang i den. Det er jo ikke det handler om at komme først over startlinjen her. Det handler om at komme sikkert rundt. Ja, i den grad noget med at starte forsigtigt. Man skal jo sådan set holde temmelig længe. Så stille og roligt og økonomisere de kræfter, man har. Den, der kommer der, 229, det er en Figaro, og det er i Frankrig en meget, meget, meget udbredt singlehandsejler. Det er faktisk professionelle sejlere, der sejler dem i Frankrig. Der er både vandballast og overhovedet ingen luksus nede i den. En virkelig, virkelig velsejlende båd, som ned ad bakke, altså med spileren op, den store trekantede der kan den i den grad sætte fart på, og også holde til det. Svendborg er jo i den grad forgangsmand for at få organiseret singlehandsejlads. Før Svendborg begyndte med det her i samarbejde med Bådnyt, der må vi sige, at vi har altid sejlet singlehandsejlads. De har altid været der. Men det har ikke været organiseret. Der har ikke været nogen muligheder for, at vi kunne mødes, som vi gør her i Svendborg. Så der kan man sige, at der har Svendborg virkelig sat gang i noget. De fleste af os opfatter det her som den store sidste afdannelsesvalg, skoleballet, hvor vi mødes, snakker, hygger. Når vi tager hjem herfra, så har vi ofte en tanke om, vi skulle have været nede hele ugen og gå og hygge og snakke. Der er masser at snakke om. Silverrudder har jo så også startet noget. Altså ved at det bliver startet og organiseret herfra, og det er steget med så utrolig hast, har jo gjort, at singlehandsejleren har begyndt at spekulere på, kan vi gøre mere? Ja, det kan vi. Og nogen har sat sig ned og bygget videre på det. Og Silverrudder må siges at være det, der har startet den nye store singlehandkapsejlads, der hedder Danmark Rundt. Så det udspringer fra Svendborg. Meget sjovt. Danmark Rundt er jo 6 gange Fyn rundt. Og det blev sejlet første gang i 2015, og det er så blevet afholdt med flere deltagere. Jeg sejlede det selv alene i 2015, men i 2016 her var vi 22, der sejlede rundt. Alle sammen, der var med, har faktisk sejlet Silverrudder og få interessen derfra og fundet ud af, at det er det her, jeg vil. Simpelthen, okay, vi prøver noget mere. Så på den konto må man sige, at Svendborg har været leveringsdygtig. Nogle af dem derude har en rød jagt på, hvor der står 646 mil. Det er dem, der har deltaget i Danmark Rundt. I har set dem i går. Der var en vind i går. Solen bag, der var 30 grader. Men de havde jakken på. De gik frem og tilbage ude på broen derude, så det ligesom er sikkert. Jeg var selv en af dem. Det var ganske ubehageligt, men vi beholdt jakken på. Så hvad det her det kan bygge videre og munde ud i, det er spændende. Singlehandsejlads i Danmark, det må vi sige, det er lige startet. Og det ser altså rigtig godt ud. Der er mange ting, man skal have i orden for at få lov at sejle det her. Det er jo ikke uvæsentligt, at baglandet er i orden. Og når man kigger ud, så er det jo ældre herrer, der åbenbart har fået lang snor. Man kunne jo tro, at deres koner tænker, at rigtige mænd skal have lang snor, så kommer de glade hjem igen. Det må være det, vi ser resultatet af herude. Okay, det han sagde før. Hvad? Ja, nu er der nok sige. Vejret har Svendborg sådan set også været leveringsdygtigt fra den ene yderlighed til den anden. Det starter med ingenting. Folk ankerede op. Det er ikke ofte, at man starter med at anke op i en kapsejlads. Men nu er der vind, vi kommer frem igen. Der sker noget. Så det bliver en lang tur. Nogle af de forberedelser, som jeg kunne se på Facebook-side og Silverrudders Facebook-side, det er, at man har gået meget op i at få optimeret sine strømproblemer ombord. Mange har et stort forbrug. Rigtig mange har ikke haft noget overblik over, hvor meget strøm bruger jeg egentlig ombord i min båd.
Så jeg kan se, at der er virkelig nogen, der har været ude og investere i flere batterier. Nogle har investeret i gelbatterier, der er virkelig lagt noget i det. Nogle har optimeret på den hurtige og meget billige måde. De har simpelthen slukket for køleskabet. Længst over mod Vindeby, der kan vi se en tysker, der er i gang med at forsøge at lave en snoning på hans skinnakker. Det er altid spændende. Folder den sig ud, eller går den i stykker? Går den i stykker, så er det 15.000. Han har på den anden side. Det er rigtigt her. Jo. Sejlbåde er dyre i drift, hvad sejl angår. Generelt kan man sige, at jo mørkere sejl er, altså selvom de er nye, så er det dyre materialer, og det koster altså en del. Det må jeg sige, det gør det. Nu har vi sådan en katamaran. På tværs med forsejl og dækken. En forsejl. Ja. Du se, han er flag på. Ganske rigtigt som en mand ved siden af mig siger, han har ingen nummer på. Han har ingen nummer på. Nej, det er det, du siger. Ja, det er jo lige meget. Han er der. Han er med. Stille og roligt. Sådan en katamaran, det er en herlig ting, når der er sådan nogle toppede bølger. Den ligger rimelig roligt. God plads i den. Gå rundt. Hvad? Det bevæger sig da ikke. Nej, det vil jeg da umiddelbart tro. Men han må jo godt sætte starte motoren, ikke? Og nu bakker han. Så det gjorde han på Ja. Nu kommer hævefærgen igen. Jeg tror, de ser det som en slags overlevelseskursus. Og stå oppe i styrehuset på den der og kigge ned på sådan en flok både der, det tror jeg er ret stressende. Det kan godt være, at når vi sidder nede i båden og tænker, Jesus godt, nu kommer han der, det er farligt. Men jeg vil nok hellere være inde i en sejlbåd, end jeg vil stå deroppe og ikke vide, hvor alle de der individualister de bor i. Der er mange sejlere, der er lige så mange gode løsninger, der er på, hvilken vej vi skal tage, hvor vi skal være henne. Regel nummer 1, det må være, at man er helt bevidst om, at man er den mindste, og det er smart at trække sig. Men man må sige, at han håndterer det super godt, færgen. Han finder det hul, der skal til. Og han kan jo altså... Det kan godt være, at man tænker, hvorfor stopper han ikke båden op? Problemet er, hvis han stopper den færge op der, så er det strømmen, der bestemmer, hvor han driver hen. Og så har han ikke magt over situationen der. Så han er simpelthen nødt til at holde en vis fart. Selvom det kan se måske lidt dramatisk ud. Det er de valg, han har, og det er de redskaber, han er nødt til at arbejde med. Og det må man sige, det synes jeg, de håndterer så deles udmærket. Det ved han jo ikke, jeg ved ikke, hvad der er sådan set. De skal den vej her. Han tager dem ikke så stærkt. Nej, det er nok laveste styrfart. Siger du? Ja, laveste styrfart. Det er jo dejligt, stille og roligt start. Der er tid til at tænke over det. Der er ikke mulighed for hurtige manøvrer, som kan skabe situationer. En af grunden til, at jeg ikke selv har det, der var, at jeg havde brændt i mit maskinrum i går, og talte i den forbindelse med forsikringsselskabet, som spurgte, hvordan ser det ud, hvor mange skal der starte dernede? Så jeg skal starte 400. Okay, og snak gik lidt frem og tilbage, de var lidt bekymrede. Og så siger han, men vi har tjekket med vejrudsigten, det er nærmest ingen vind. Altså ligger det stille, og vi får forlænget kaffepausen. Og ingen udgifter. Kigger ud over, så er det fedt at se, at der er både bygget i 70'erne, 80'erne og 90'erne, og så er det de helt nye, utrolig lette. Men i Finland sejlads, der er en båd fra 70'erne, der er slet ikke noget dårligt redskab, som i Finland. Der er bygget i 70'erne. Det er altså lidt holdbare. Men ikke af. Nej, det er ikke. Det er fordi, Det ser sgu da lidt farligt ud, om det er 88. Så
kigger derude, så kan man jo så sige, at alle dem, der sejler rundt i de der meget hurtige både, det må jo i den grad være, fordi de ikke kan holde sig vågne. Så når vi kigger ud